Det er ligesom mange andre var dygtige, men det var jeg ikke. Vi lærte hinanden at spille det her i symfonier. Peter Linde. Ja, Peter Linde i symfoniorkester? Ja. Nej. Jo, han var også med i symfoniorkester. Ja. Men du, dengang, at du kom til Næstved, spillede du så også med i orkester her i Næstved? Du sagde, at der var et jernbaneorkester. Ja, der lærte jeg Søren Andersen at kende. Og så kom Christian Kryg og Rasmussen til. Ja, ude fra Garde Husarkaserne. Ja, og det tog Victor Søndergaard til nogen der, og han ikke dirigerede mere, men Rasmussen, han... Og Rasmussens kone havde en blomsterforretning oppe i Østergade. Ja. Kan du så, når du så siger, at du havde også ham der organist Olsen, ham kendte du også lidt til? Nej, ikke rigtigt. Ham kendte jeg ikke rigtigt. For han havde jo skrevet en hel bunke salonmusik. Ja. Og det kan jo godt være, at du ligger med noget af hans salonmusik i din gemmer jo. Ja, og fordi... ellers så har jeg alt, hvad der er 358, som de kalder det. Ja, 358, det er spillemandsmusikken. Det er spillemandsmusikken. Ja, det er jo den toppede høne og, ja, ja. Og hvad de ellers hedder alle sammen. Ja, alle sammen. Oldemors 80 uger. Jamen, dem skal du ikke finde, for de er jo ikke tilknyttet Næstvejen. Der har vi jo det vi har til Næstvejen, ikke også? Der har vi Næstved Dragonregimentsmars. Nå ja. Og den skrev ham Carl Christian Olsen. Den skrev han. Ja, Olsen. Ja. Organist Olsen var jo en vej rundt snak. Han blev jo snakket meget om. Ja, for han var jo ret populær. Ja, han var populær. På den tid der. Ja, det var. Men der var altså Ludvig Hansen, han var inden for spilmandsmusikken. Ja. Ludvig. Vi kaldte ham Løgnlodvig. Han var altså en glimrende spilmand. Det var han, men altså, han omgiks vist nok lidt med sandheden. Ja, for de kaldte ham Løgnlodvig. Ja. Ja. Han havde været med til Circus Mie, og jeg ved ikke. Han havde været som mig. Nu troede vi jo sandt og råd, men han fortalte altid. Og vi troede godt nok på, at vi troede på det her. Vi troede noget var sandt og rum og løgn. Men vi troede på det her. Det gjorde vi. Ja. Ja. Fordi nu, da du kom til Næstved, der kan jeg sige, der fandt jeg her et postkort med Borgervæbningens Orkester. Kender du noget til det? Det første, jeg har kendt af orkester her i Næstved, det er jernbaneorkester. Det var jernbaneorkesteret. Ja. Du kan prøve at kigge på de der kort der. Nej, det tror jeg ikke. Om der er noget af de der siger der noget? Ja, det er jo. Det der, det kunne lide sig af Hansen. Han var reservedirigent. Ja. Men han har overskæg der, og det havde sagde Hansen ikke. Ja, fordi det er jo skæg at se, at Næstved allerede på det tidspunkt det også havde et borgervæbnings. Ja. Det er der omkring 1911, ikke? Ja, det er før min tid. Ja, og så kommer der har du så Carl Olsen, hvor han står op i bygningens baghave på balkonen og spiller med hans salonorkester der. Fordi hvad årstal er det? Ja, det er jo så igen, det er i 1935, det er altså sådan lige før, at du kommer til Næstved. Lige før jeg kommer til Næstved. Ja. Men Peter Linde, han har altså spillet op i baghaven, det er også på bygningen. Og Peter Linde, siger du? Ja. Peter, det vil vi lige have skrevet nogle navne ned igen. Peter Linde, han har spillet deroppe,
Og det var sammen med nu lidt Søllergaard. Sammen med Søllergaard, han spiller klaver. Ham og jeg også spiller sammen med. Ja. Søllergaard. Han var købmand ned på Frederiksvej, lige over for banen. Der lå en forretning på hjørnet af Jernbanegade og Frederiksvej der. Der boede han. Og så når ham og Sager Hansen, og vent lidt, der var sgu der en til, som jeg ikke lige kan huske i øjeblikket, men det kommer kanskje. Og ham Søllergaard, og så var der en, der hed Carl Blume i Glumsø, og en Peter Blume i Herreport. De spillede trompeter begge to, de var rigtig meget begge to. Ja, så kender du også Puppes orkester, ikke? Puppe, der var han. Det var han, der havde den ejendom deroppe på hjørnet, ja. Det var det, ja. Han hed Herbert Puppe. Ja. Han hed Herbert Puppe. Han var en glad mand. Det var han, Puppe der. Ja. Men han var vinderbarn, og han var kommet hertil som plejebarn. Ja. Og hans plejefar, han var tandlæger og havde hele den ejendom deroppe på hjørnet, ikke? Mm. Men han endte i den bare elendighed, for han trak sig, ja, han trak sig i alt det, det kan man godt sige. Ja, jamen det er jo mange gange været skæbnen for. Han var altså en dygtig mand for Puppe, men han var sgu med i Oranje, nej, ikke i Oranje, men i Sydsjællands symfonier. Nej, vent nu, hvad var det, jeg har med? Kan det være stort? Jo, han var med. Der spillede vi nede i børnehaven, nede på præststedet. Ja. Der blev det dannet nede. Der var Herbert Puppe, han begyndte at dirigere. Men så kom Roald Rasmussen, han var kontormand, han bor i Slagelse, her i Nygaard. Han blev for kristen gift med en pige hernede på Kalkevinsvej. Han dirigerede i nogle år, men så der kom noget i vejen, så han kunne ikke mere. Og så kom organist Bjørn til. Ja. Og han boede heroppe på Efterårsvej. Ja. Mm. Og ham Bjørn der, han... Jamen har du ikke spillet under Bjørn? Nej, ja, det var Præl. Det var Præl, ja. Altså, jeg havde for Kai Præl, ja. Jeg var under Kai Præl, ikke også? Nå, ja. Da vi spillede Peter og Ulven. Ja, vel, ja. Og det kan du huske. Ja. Sig mig en gang, må ikke han eksistere mere? Præsten, hvad var det nu, han hed? Ebert. Jo, Ebert. Bjarne Ebert, han sidder jeg ved siden af hver anden torsdag. Han bor jo i Fensmark nu. Ja. Ham må du hilse fra mig. Jamen, det skal jeg gøre. Ja. Ja. Skal jeg nok hilse dem alle sammen? Ja. For ved du hvad, det var så skægt. For der var en, der hed Lubik, og hans kone, hun slog pauker. Ja, hun har også slået pauker. Men hun døde så. Ja, så kom Rigmor jo til. Ja, ja. Og jeg kan huske nu, ja, det kunne hun sagtens ordne. Så sagde jeg, ja, du skal sgu regne med, Rigmor Eber, at det er temmelig svært. Ja, det kunne hun da ikke tænke. Det var et pauke, der var med pedal, så den kunne omstilles. Så sagde jeg, alene at stemme sådan et skidt, det er ikke så svært. Åh, det regnede hun ikke for noget. Så sagde jeg, nu skal jeg sige dig noget, hvis du på en sæson kan lære bare at stemme den og følge nogenlunde med, så er du nået langt. Så grinte hun lidt af mig, eller altså, så videre. Men jeg kørte med Eber i bilen. Og da vi kørte hjem derudefra, da vinteren var gået, så prikkede hun mig lidt i ryggen og sagde, Frederik,
jeg kan ikke stemme dem endnu. Da var hun blevet klar over, hvor svært det var. Ikke? Mm. For jeg tror nok, Ebert måtte hjælpe hende lidt med at stemme dem. Ikke? Ja. Men hun mente jo altså på, det var, at der ikke sagde så før, så hun var sagtens svår for de der folk. Mm. Men hun blev klogere, når det altså skulle være, at du skal bare slå det, der står på papiret. Så er du nået langt. Ja. Og det kunne jeg kan huske, jeg kørte med ham, ja. Og så da jeg kørte, så prikker hun med Frederik. Jeg kan ikke sende dem endnu. Og det var på sæson, og tænk, det havde hun jo aldrig tænkt, at det ville være så længe, for Lubiks kone, hun døde jo. Ja. Og han spillede cello. Ja, og det gør han jo stadigvæk. Han kommer også i symfonien og spiller. Nå, det gør han. Ja. Men inden du kommer til symfonien, så siger du, så spiller du med jernbaneorkestret. Ja. Og det sker i 1937, da du kommer til Næstved så? Eller går der nogle det år? Det sker imellem 37 og 40. Mellem 37 og 40? Ja, for der boede jeg om hos Søndergaard Andersen, der var skummer og spille med, han spillede klaver. Ja. Hun tog og påstår, at han spillede kun med en finger, men det vil jeg altså sige, det er løgn. For det gjorde han, ja. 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 Så var der men ham kender du vel, hvad nu han hedder. Det står derhen. Birkum, ja. Ja, Poul Birkum. Jamen, han har jo også været med i den professionelle musik i Næstved. Ja, det har han. Han er jo... Ja, men han har jo med, vi aflagt et prøve i orkesterforeningen på en gang. Aha. Ja, det gjorde vi. Men du var også med i orkesterforeningen? Ja, det var en årgang. Ja, men var det så her i... Havde man en orkesterforening her i Næstved? Ja, det var Sejer Hansen, der var kasserer. Jeg kan ikke huske, hvem der var formand, men Sejer Hansen, han var kasserer. Ja. Det var han. Han var altså en... Han var rar mand. Ja, fordi det er jo det, at når der har været en orkesterforening i Næstved, ja. Så må du jo lægge ind med en hel bunke materiale om medlemsbladet af orkesterforeningen. Ja, medlemsbladet af orkesterforeningen. Har du nogen af dem mere? Det tror jeg sgu. Okay. De er måske røget på loftet eller i brændeovnen. Ja. Fordi det er jo sådan noget, der er svært at finde. Lokalhistorisk arkiv, hvor jeg har været op og snakke med Rasmus, der står for det. Rasmus. Ja, har lederen af Lokalhistorisk Arkiv. Nå, Rasmus. Den, Nielsen. Rasmus Nielsen, ja. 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 Han har jo hjulpet mig lidt med at finde noget af Organist Olsens musik. Ja, vel så. Ja. Ja. Men så er det jo så alle de andre ting. Sådan en som Kryger, ja. Rasmussen. Ja. Ham har jeg jo hørt musik af igennem Holmegårds Glasorkester, ja. Hvor han har skrevet nogle kompositioner dertil. Ja, ja. Og så har vi jo så nogle endnu ældre komponister her i Næstved. Der var en Johan Adam Kryl. Kryl, ja. Der kom ud fra Fodby og havde ham, en slagter. Ham Kryl der, ham har vi jo spillet noget af i symfoniorkester. Ja. Det har vi. Der er noget af Kryls der. Ja, men det har jeg altså ikke, for det var jo foreningen, så det har jeg ikke. Nej, men det har jeg så. Der har jeg et samarbejde med Det Kongelige Bibliotek. Nå. Ja, musikbibliotek. Og der har jeg fundet en hel bunke stof derfra. Ja, selvfølgelig. Der kan jeg jo ikke være med. Men så er der jo så Halvfolden Kostskolen. Ja. Der var der jo en lærer Hoffmann, eller en organist, Kasper Hoffmann. Men jeg har spillet ude i festsalen. Ja. Har du været med derude? Nej, det har jeg ikke. Jo, der har jeg været med derude. Ja. Og Andreas Larsen, den gamle organist. Ja, han var jo en dygtig spillemand. Ja, men han er jo ikke mere. Han er ikke mere. Nej. Og han døde jo sidste år. Ja, han er
Men han har jo også skrevet nogle ting, og han har også været med i Næstved-kurer, så vidt jeg forstår. Nej. Andreas Larsen. Nå, ja. Og spille klaver der. Ja. Altså det, som vi er sådan ved at kan fortælle, det er jo ikke ret meget. Det er jo så meget for det. Det. Jamen det er det jo. Det er jo meget værd. Nå, fordi du har jo spillet med ude i symfoniorkestret. Ja, det har jeg. Og du har spillet med i jernbaneorkestret. Ja, det har jeg. Og det jernbaneorkestret, det kender jeg jo ikke noget til. Det kender du ikke noget til. Overhovedet ikke. Ja. Der var sgu, det var sjovt, at jeg var med i jernbaneorkestret der. Der var en, hvor han hed, jeg ved ikke, hvad han hed, men vi kaldte ham Kompralen. Og han passede jeg tøj sammen med. Jo. Og så, når vi skulle spille, når stationsforstanderen havde fest eller noget, og vi havde spillet til sølvbrød for en, der hed Emanuel, som boede ude i Rønbæk. Han blev spivlet. Ja. Ja. Emanuel. Nå, det er noget hjemmeplej. Ja, det er det da. Han blæste. Hvad nu lidt? Hvor var han nu, jeg ville fortælle? Ja, han blæste. Emanuel, han blæste Piccolo. Ja. Ude fra Rønbæk. Ja. Jo. Og hvad var han så, jeg ville fortælle? Ja, det er jo så lige det. Det kan jeg jo ikke sige. Men så er det jo du lige nu. Ja. Ja, hvem er det? Goddag, det er fra hjemmeplejen. Er det kæld? Nej, det er det godt nok ikke, men det er samme køn. Hvad? Ja, goddag, goddag. Goddag. Jeg hedder Kai. Hedder du Kai? Ja. Jamen, det skal sgu være tilgivet. Jeg hedder Frederik. Ja, der var jo to hold. Der var to. Nå, det er Kai Munk, han var jo god mor. Ja, han var præst, jo. Ja, han var præst, og han var født på Lolland. Ja. Ja. Altså, hvor er det sandt, når han skrev den her om den lille anemone? Den er. Det er jo også derfor, at vi kan jo mindes mange af de der gode melodier. Ja. Men det, som jeg gerne vil frem til, Frederik, det er, at det der jernbaneorkester, der var i Næstved, ikke også? Ja. Og vi har haft Dragonregimentet, har vi også haft her. Det kan jeg jo. Nej, det er jo så før. Jo, der var jo kasernen, den var jo lige over for, hvor Ehlers ligger nu. Ja. Der var Dragonregiment derovre. Den fjerde Dragonregiment var derovre. Ja. Ja, det var den. Og det var Wilhelm Hansen, eller Wilhelm Schmidts købmand. Wilhelm Schmidt på den anden side. Ja. Ja. Det, og det kan jeg jo altså, jeg kan huske den købmandsgård der. Og det her, der lå jo et hus. Og for Frederik Max var der, som var Hans Schmidts private ejendom. Ja. Men den kunne ikke ligge der mere, for det så kunne rutebilerne ikke svinge om hjørnet til højre ud og ringe til. Så den blev revet ned. Ja. Og i 1950, der blev jeg opereret for en mavesår. Ja, det gjorde jeg. Og der var fru Schmidt der, så hun kunne jo ikke ligge på stue sammen med andre, så hun havde indværelse på sygehuset. Ja. Jeg lå på en firmandsstue, men det var jo også noget andet, jeg var kommet til Hammersvang. Ja, det var nemlig det. Det var jo det, der var tiden. Det var tiden, ja. Altså, vi hvorfor jeg nu også vil interessere mig lidt for vores komponister her i Næstved, ja. Kryl og Lejer Olsen, ja. Og Ludolf Nielsen, som kom ud fra. Ja. Og ham Ludolf Nielsens farbror, ja. Han havde en brorsøn, der hed Ravn Nielsen. Ja. Og han, det var ham, der i grunden startede Ravn Nielsen herovre fra Toksvær. Ja. Ja. Og hans farbror, det var Ludolf Nielsen,
som har skrevet en melodi i hvert fald. Ja, ja, han har skrevet mange. Ja, han har skrevet mange. Han spillede bras. Ja. Ja, det gjorde han. Det er nemlig rigtigt. Det var en elendig bras, han havde, men det er nu, han har kunnet sætte med spil på den. Ja. Så det var ikke brasen, der spillede, det var sgu ham, der spillede. Ja. Ja. Sådan er jeg jo. Tager du Ravn Nielsen? Han var, Ravn Nielsen, han var en søsters eller brorsøn. Han var en brorsøn til Rudolf. For altså, ja, det må han jo være, for han, hans far, som boede i Toksvær, han sagde min bror Rudolf. Så det må det jo være, ikke? Men han spillede bras. Og det var en elendig bras, han spillede på, det ved Gud, det var. Men han kunne dævle med for den til at sige noget, eller også har man andre hørt, det ved jeg ikke. Men han var altså, han var suveræn på bras, selvom det var nogle bras, han havde at spille på. Ja. Der var ikke noget i vejen med ham. Det der var i vejen med, det var brasen. Ja. Ja, for han startede jo som 4-årig med at spille harmonika. Rudolf. Nå, det gjorde han. Ja, det er ifølge de ting, jeg har læst. Ja. Han havde vi jo også en ham, der det var Hans Peter Nielsen, jo. Det var Hans Peter Nielsen. Ja, han var også derude fra. Ja, han var også derude. Jamen, det er også, det var nemlig også sket, fordi... Og så har vi haft, hvad var nu, han hed ham, der bor herinde i Folby. Han har været for symfoniorkestret, har han været. Men nu lidt, hvad fanden var det, han hed? Han havde andre spilmænd med. Vent nu lidt, og jeg kan huske, at de... Hvor var han hed? Han spillede i på restaurationer derinde og dirigere. Hvor var det, han hed? Han var meget kendt en orker. Hvad fanden var det, han hed? Fra Fodby. Hvad? Fra Fodby. Siger du, han kom fra Fodby? Ja. Er det Krøge, du stadigvæk tænker? Nej. For han kan det er sgu... meget senere. Det er mig. Nå, det er mig færdig, ja. Det er mig før. Ja, nej, det er efter Krøge. Det er ja, ham, du tænker på nu, ja. Fra Fodby. Ja. Ja, det er jo så, ham kender jeg jo så ikke. Nej, men nu var der jo han hed. Men du siger, han spillede på Ritz. Der var nemlig også en spilmand ud fra Holmegårds Glasværk, der hed Christian Nielsen. Hvem fanden er det? Også altså, han har også været der i 90'erne, i 1890'erne. Det er jo meget før jo. Nu skal jeg sgu sige det nu. Det var en skam ikke Peter Linde, han var. For han har jo lært mig meget inden for musikken. Ja. Hans Peter Linde. Ja. Han bor over på Fredensvej. Og han var altså... han var meget dygtig, end jeg var, men det er så noget helt andet. Han var så beskeden. Han er ungkært. Ja. Så har jeg sgu aldrig prøvet at ligge og lege med en nøgenpigen sind. Og jamen, det giver sig dig. Du har da børn, ikke også? Jo, der bor en ude på Mandevej, og der bor en oppe i Nykøbing Sjælland. Nå ja. Og der bor en i Malmø. Ja, ja. Ja. Ja, du har da børn, så du ved da godt, hvad det vil sige at ligge i. Ja, Malmø. Ja. Og lege med noget fint. Ja, det ved du da alle om. Men det skal en mand skulle have prøvet for at have levet livet, ja. Have levet livet, ja. Det skal han have prøvet. Det er alt. Og det skal en pige jo også med. Det er sikkert. Ja, det. Ellers så er livet jo mislykket. Ja, det kan man godt sige. Ja, det er det. Vi skal ikke leve i celibat. Nej, det skal vi ikke. Det er ikke. Men det gør vi jo heller ikke. Det er der jo ikke nogen, der gør. Nej. Tænk så, der er forskere, som der rundt om klosterne har fundet mange børnelig liggende. Ja. Der er mange, der har. Og det er jo for det, munkene og nonnerne, de har ikke. Ja, de har ikke været klogere heller. De har ikke været. Nej. For det er jo det her, vi mennesker, vi er jo dyr.
Det er vi jo. Ja. Vi er de højeste stående af dyrene, for vi kan tænke, og vi kan tale, og vi kan gøre os til kende. Ja. Det kan dyrene jo ikke. Ikke på samme måde, nej. Ikke på samme måde, nej. Men vi kan så også skrive vores erindringer ned, jo. Ja, det kan det. Det så kan vi kan ikke fortælle det til dem, som der kommer længe efter os. Længe og ofte, ja. Det er jo, og det er jo så også det, jeg prøver på. Ja. Hvad fanden var han havde ham derude? I Folkeby. Ja, han hed da Svend Nikolajsen. Ja, Nikolajsen hed han. Der kom jeg i tanke om. Ja, fordi han spillede jo også. Du, Kasper, for mig. Nej, det var fordi jeg kom også til at tænke lidt over det. Det kan du se, hvad det siger. Vi skal lige have en tænkpause. Ja. Og forstår du? Han gik så meget op i musik og havde og de var så 4 stykker og tog ud og spille. Og så var der et sted, hvor der ikke var nogen klaver. Mm. De skulle ud og spille. Hvem der skulle spille klaver, det kan jeg ikke huske. Men jeg kan huske, de kørte med en lastbil ud i hans hjem, eller til nogle andre, han kendte, der havde klaver. Det læste de sgu på lastbilen. Og så kørte de afsted over stok og sten. Ja. Og det var jo ikke på asfaltvej dengang. Nej. Jeg tror sgu, der var her nogle store ombag ved og holde lidt ved. Og da de så nåede hen, hvor de skulle, de spillede bare videre på klaveret. Det har nok ikke stemt alt for godt, når det har haft den køretur der. Nej, ikke det. Ja, han hed Svend Nikolajsen. Ja. Ja. Han var spilmand om en has. Ja. Ham der, kendte du omtalen af ham der, Per Brødrup, der var musikdirektør? I Lille Næstve? Nej, i Lille Næstve har jeg ikke kendt andre musikere end Saul. Nå, det var Saul? Det var Saul, ja. Der kørte med paraply. Mm-hmm. Det har jeg jo altid med, og hvis der kom det mindste sted, så slog hun paraplyen op, og den cykler hun med. Og hun spillede sammen med en, der hed Henning Hansen, som forresten drak sig ihjel. Han var en dygtig spilmand, det skal siges. Jamen, Saul, hvem var hun? Ja, hun boede ude på en vej ude i Lille Næsler. Ja, men du siger Saul, hvad hed hun til mere end Saul? Ja. Mathilde. Mathilde Saul? Jeg tror, det var Mathilde, du var sat Klammer. Ja. Mathilde Saul, ja. Ja. Og hun spillede nu op, hvad nu lidt? Der var industribygningen, der er den kom, og der spillede hun op i den store sær sammen med Henning Hansen og Peter Linde, og hvem har den anden været? Det kan jeg ikke, men i alle fald Peter Linde, de spillede i hjørnet i en lille stue, og når Henning Hansen blev for meget fuld, ja. Så måtte Saul ligge og hente Peter Linde, som så kom ind og løste Henning Hansen af, som var så fuld, så han kunne ikke mere. Ja, der har været liv og glade dage. Der var liv og glade dage, ja. At de rev den ejendom ned, det kan jeg ikke forstå. Det er der mange, der ikke kan forstå. Jeg kan heller ikke forstå det, selvom jeg aldrig har set den. Nej, men det var en dejlig ejendom. Den trængte til renovering. Men alt træværket, det skulle fornyes. Mm. Men selve murværket, det var sgu ret nok. Ja. Det var noget pænder end den grimme bygning, der ligger deroppe nu. Ja, den der hedder Kvickly. Det er den. Ja, Kvickly, der ligger på hjørnet der. Ja, ligger på hjørnet der. Ja. Det er noget skræmt. Du kan jo bare se, det er bygningen, der er der. Ja, det er der. Ja, og den gårdhave, det er også bygningens gårdhave. Ja, det er også gårdhave. Der har Peter Linde spillet op sammen med Sejer Rasmussen. Nej, med Sejer. Nej, sammen med Søllegård. Ja. Sammen med Søllegård og Sejer Hansen. Ja. Søllegård og Sejer Hansen. Og så var der en maler, der hed Andersen, som var blæst fra Næst. En maler? En malermester, ja. Ja.
maler Mester Andersen. Ja. Hvor kom han fra i Næstved også? Ja, dog. Hvor fanden var han boede? Han boede nede i hele Årgangskvarteret, dernede af Susåen til ham og Vardermester. Jeg kan ikke huske vejen, men det var dernede af i Susåen. Mm. Ja, fordi der er jo heller ikke ret meget dels tilbage, jo. Nej, det er der ikke. Men der boede han nede, altså. Ja. Så var der også en, man har rejst til Amerika. Siger du, han rejste til Amerika? Ja, og han hed... Ja, ja, det skal du lige prøve at vente lidt, fordi... Kunne han hedde H.P. Hansen? Nej. Ja, for han tager også med amerikanerdamperen Oscar den anden den 30. august i 1927. Nej, det her, det har været efter 37. Kender du så en organist, der hedder Carl Nielsen? En organist? Nej. Carl Nielsen. Han boede overfor her. Hvor var han organist hen? Han var ikke organist. Jo, han sluttede som organist ude i Kvistelmark. Fyrdal. Og Carl Nielsen, siger du? Ja. Ja? Ja. Han var en lidt mærkelig mand, for altså, hvis han skulle have sat et nyt cykelventilgummi på, ja, så kom han herover, for det kunne han ikke selv. Men spille klaver. Det kunne han sagde, og det er der spruttet. Ja. Men altså, hvor var han hjælpeløs, så han kom herover hos mig. Øj, det kan jeg. Åh, ja. Vil du ikke lave det for mig? Ja. Og ham og mig, vi spillede i logen på en borgvej. Ja. Nå, jeg kan ikke huske, hvad det var for en logen. Og fællelogen? Ja. Og et fællet? Det ved jeg ikke. Det var en lås herude. De må kun drikke for tyndet vand. Nå. Ja. De har for tyndet vand. Ja. Så. Ja. Sådan var det. Ja. Og der var der, ham Carl Nielsen, ja, han spillede harmonika også der. Mhm. Ja. Men han endte altså som organist i Kvistelmark Fyrendal. Ja, og der døde han så hen. Ja. Altså, han flyttede derhen, han blev gift, og så flyttede han derhen. Og var der i nogen, så døde han. Ja. Og så er hans enke, hun er flyttet her til Næstbergbrejsen. Ja, det er jo. Nåede du så også at spille sammen med Kryger Rasmussen? Nej, ikke kun han dirigerede. Nå, han dirigerede? Han dirigerede, ja. Ja. Men du havde fornøjelsen at spille sammen med i studieorkesteret, ikke? Da det hed studieorkesteret. Ja, men du lidt for noget, hvor det var. Ja, studieorkesteret, det var jo det var sammen med en, der hed... ja, der var Hermod Vincent som en. Ja, Hermod Vincent. Og så var der en, der hed... kan jeg ikke komme på ham. Okay. Han arbejdede på Superfoss i en periode. Gyldenspjæt? Nej, det kaldte jeg ham. Det er det her, når man bliver stillet over for navn, så kæmper sig det. Ja, men det er, ja, men man har jo, der er så mange navne jo. Ja. Men det var altså Brugsmanns Torve. Ja. Han var god nok. Det var ham, der startede. Så var der sgu også en, der dirigerede en overgang, der hed Jens Nagel. Ja. Jeg ved ikke, om han er tømmelig. Jo, men det tror jeg nok. Jeg tror, han bor inde i Sankt Jørgens Park. Nå, gør han det. Jeg tror, han bor der. Jamen, han har boet et stykke tid ovenpå inde på sekundervognen. Det ved jeg ikke. Jo, der boede han også. Og der lærte han en dame at kende, som troede, at han skulle være tjener for hende, og det lignede ikke Ernst Nagel at være tjener. Han ville selv betjenes,
Og så skiftede jeg i stykker der, fordi vi ville betjene en spektor, og det kunne jo ikke lade sig gøre. Nej. Sådan var det. Nej, fordi der var jo i 1984, der holdt Urania jo 100 års jubilæum. Ja, det gjorde det. Så det havde jo været en gang før. Og siger du, nu skal du sgu bare høre, den gang, da det blev startet, der skulle det være glasmejer eller sliver, ja, for at være med, men det ved du måske. Ja, det ved jeg. Men det gik de jo så udenom, ja. Og så blev det en svensker, der blev formand. Hvad var det, hvad han hed? Ja. Hvad var det, han hed? Han var sliver. Han kaldte sig ikke sliver, han kaldte sig gravør. Mm-hmm. Ja, det er ham. Ham kender jeg ikke. Nej, men ham... Vi spillede jo gerne pinsmort. Ja, det har jeg også været. Og så var der fodboldklubben. De havde noget dernede en gang. Mm. Og der gik det rigtig galt. Fordi så hit de jo ud af, at der var andre, der kunne spille en glasmort sliver. Og så stod de og manglede nogle stemmer, hvor blandt andet jeg var med. Og så måtte de jo bide det sure æble, for der var smidt med, og der var Jydevald mig med. Ja. Og jeg var med, og på trommer, det var, hvad var det, hvordan han hed? Det var smidt Jørgen Svigersson. Ja, Ludvig, hed han ikke Ludvig? Hvad? Hed han ikke Ludvig? Nej, han hed ikke Ludvig. Næh. Han hed da noget med Christian, Christensen. Jeg har også set ham. Han, ja, hvad var det nu? Ja, han spillede altid på tallerkener og med gafler og sådan noget. Ja, og ja. Orla. Orla, selvfølgelig, der var den. Ja, det var rigtigt. Orla. Orlas. Ja, det var. Hvor var han ikke kommet fra? Ja, det var fodboldkampen og... Ja, det var fodbold. Der var vi jo stillet op i hæstskoform. Ja. Og op ved krogen. Ja. Og så skulle vi massere om på fodboldbanen. Ikke? Ja. Og der var ham den her svenske arbejdsliver. Hvad fanden var han hed? Det kommer kanskje. Han var formand, og han gik så, da vi var færdige deroppe og skulle til at massere. Så gik han rundt og trykkede i hånden og sagde tak til hver enkelt modsætter. Mm. Men hver gang han nåede hen til en, der ikke var glasmejlslev, han ville han ikke gøre ham. Så gav han hånd til den næste. Det og det blev Jydevald og mig og Orla. Det blev vi jo gale også, og så nu skal I ikke bede os om at spille mere. Og det gjorde vi heller ikke. Nej. Men vi har masseret med derom, det gjorde vi, men vi havde altså ikke fået håndtryk og formand fra boldklubben, som er... Lennart? Nej, Lennart. Han var sgu ikke. Nej. Han havde en bror, der hed Thorsten. Eller Sixten, eller sådan noget. Ja. Nå, men det kommer kanskje ikke. Ja. Nej, dem kender jeg ikke. Nej, dem kender du ikke. Nej. Den ene af dem, han... Den ene af dem var sgu ikke noget skidt. Hvor er der kaldt med skidt datter? Siger du? Alice? Ja. Hun må ikke, hun var gift med en bror til den far. Thorsten, der døde temmelig siden. Jo, Thorsten? Thorsten, ja. Han døde temmelig siden.
og så blev hun gift med en ingeniør, Alice. Ja, tror du ikke, at det er, det er ikke Alice, for Alice hun er gift med Sybjerg, Kaj. Hun er gift med Sybjerg. Ja, og det er, jeg tror, det er, ja, det er min mormors søster, ja, men det er så som blev senere gift med Frimand. Ja, hvad hun hed? Ja. Frimand, han var jo ingeniør. Ja, han var ingeniør. Ved hvad, han kunne 8 sprog. Ja. Og det var ikke sådan, så han kunne snakke det. Men han går ind for de 8 sprog, analyserer dem. Så han vidste altså, at den sætning, det her, det var det, og det var omstandsmæssig grundleder, det var forholdsårsleder, det var omstandsmæssig grundleder. Det kunne han igennem 8 sprog. Ja, og så skete der sgu det, at de hed ud af, ja, for nu var det noget. Jo, at han var klogere end Slytter, det hed de ud af. Og det kunne Slytter jo ikke have. Nej. Og så blev han fyret, og så rejste han til England og fik en ingeniørstilling derovre. Så skete der sgu noget med en af flaskemaskinerne på glasværket. Ja. Og der var altså noget med, at de enten ville de ikke, eller også kunne de ikke, altså. Eller også kunne de ikke lave det på maskinerne. Men det skulle slutte os nok for ordne, så han fik bud til England på en eller anden måde. Mm. Om ikke de havde en ingeniør, de kunne sende herover til at ordne den maskine. Jo, det havde de sgu. Han kunne det på fingrene. Og hvem kom og skulle reparere den? Det gjorde Frimand. Ja. Det var en bedst hjælp for slutte og slutte. Ja. Ja, det var det da ikke. Han gudede ikke der. Og det var kun for det, han var klogere i slutte. Men du sagde, at Thorsten, han havde så været formand for musikken, eller hvad? Nej, hvad nu det var, fanden var det, og han, nej, det var ikke Thorsten. Han havde en bror? Ja, hvad hedder han? Ja, det var det her, ikke? Det var det. Ja. Men det er altså... Rolf. Rolf Carlsen, der er den. Nå. Rolf Carlsen, han var formand for klubben. Og det var han, der tog de forskellige i hånden, men kun Glasmars Lever. Ja, men var det for fodboldklubben? Det var for fodboldklubben, ja. Ja. Han var formand for fodboldklubben, og så fik han Urania til at spille. Og når vi havde spillet, så skulle vi marchere om fra Krogspladsen her, og så om til fodboldklubben. Ja. Og der stod vi jo stillet op i Hedskov for. Ja. Og så gik han rundt, Thorsten, nej, Rolf Carlsen, ja. Hedder han. Og han sagde kun dem i hånden, som der var glasmarsliver og sådan, der sagde han ikke. Ja, ja. Og det var så den første og den sidste gang, vi gik for bolsklubben, ja. Deroppe. Det ville vi sgu ikke mere. Nej, ikke klart. Nej. Men altså, Rolf, han regnede jo ikke vores almindelige arbejdsmænd for noget. Nej, men det var jo tiden dengang. Det var tiden dengang, ja. Ja, snopperiet, det levede i bedst velgående. Ja, det gjorde det altså. Ja. Det var glasmarslivet. Selvom ikke de kunne. Nej, det var, der var jo forskel på, om man var arbejdsmand, eller ja, om man var faglært, ikke? Ja, ja. Ja. Sådan er det da heldigvis ikke mere. Det siger du sgu nok, men nu skal jeg sige dig noget. Der har været nogen af 80 hjemmehjælpere, ja. Og de skal ikke sige, at det er løgn, for de er alle sammen skrevet deres navn her. Og jeg har været glimrende tilfreds med dem alle sammen. Der er kun én, jeg har sagt, du skal altså ikke komme mere. Kun én, det er ikke mig. Nej. Og det var ikke hendes arbejdsskyld. Men hun prallede lidt, at hendes mand var som mig. Han var ingeniør, arkitekt, major og hvad det var. Det var da helt godt. Og så sagde hun, og du er jo da kun sømmersven. Så røg fanden jo i mig. Jeg skulle jo bare have grinet af dig. Ja, det. Men det gjorde jeg jo. Nej, så jeg jagede hende ud. Ja, og så sagde jeg, nu skal jeg sgu sige dig noget. Min kone og mig, vi har snart det hele liv kæmpet for det hus og den grund her. Nu er hun død og bort. Så jeg har altså
Jeg har altså arvet hende. Så alt, hvad du ser her, det er mit. Hele rigelighed. Ja. Jord og hus og alt, hvad der er inde i. Om så er det den sidste tjeneste skorsten, så er den sgu betalt. Og jeg har betalt det halve vej og fortsat asfalteret. Det har jeg betalt for, når vi kommer op, der var det plejer. Men ja. Nu er det ikke. Ja, ja. Så du skal ikke være her mere. Og jeg skal mig, og jeg kvæg, jeg skal jo bare lade det være. Jeg skal jo bare have grinet af det hele. Ja. Og så gik jeg ud, og jeg skal stadigvæk ud, og nærboen, som stod ved siden af. Hvad er der dog, Frederik? Der må være noget ganske særligt. Ja, sådan og sådan. Det var jo ikke, gassen var ikke gået af ballonen. Ja, ja, så altså. Det er sådan og sådan, hun skulle gå nu til sit arbejde, men hendes mand var som mig, ingeniør, arkitekt og så videre. Og det var da helt i orden, det var de selv, men så havde hun sagt, jeg var kun tømmer. Og så fortalte jeg hende, hvad jeg havde været. Ja, det vidste hun. Det vidste hun jo ikke. Ja. Men jeg var kun tømmer. Ja, og som tømmersvend, der blev du født, hvornår var du blev født? 1904. Der blev du født, ja. Ja. Og det var i Herlufmagle? Ja, det var ude i Nordland af Nygård. Nygård i Herlufmagle? Det er jo ude ved siden af, hvor Jehovas vidner har deres brissal. Det var smidt dengang. Ja. Ja. Ja, der blev jeg født i et hus, der ikke ligger der mere, det lå hen på marken. Men mine bedsteforældres, de kaldte det Nygårdsrækken. Der lå en 4-5 hus nede af. Det var en stor familie, det gik ganske udmærket. Nej, men så sagde så naboen herinde ved siden af, hvad skal jeg så sige, for jeg er kun arbejdsmand? Så sagde jeg, så regnede du en tømmersvand for lidt mere. Det ville jeg sgu, det ville jeg arbejdsmand begge to. Ja, det er jo ikke, altså. Ja. Der er lagt noget for fejl. Nej. Hvis ikke de havde os til at tjene med hænderne, de kan sgu tjene det ved at gå med flip og slip sværdere. Nej, det er rigtigt. Det kan man ikke. Ja. Men det bliver jo aldrig anderledes. Det er den lave ende, der skal skabe det. Det er den lave ende, der stadigvæk betaler prisen. Ja, det er de, der betaler prisen. Ja. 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 Men så kan vi så sige, hellere lidt og godt end meget. Og skidt. Nu skal jeg sige dig noget. Min kone og mig, vi har tre børn, som du har fået. Og især, det jeg skulle kunne gå, min kone skal passe på og så videre. Det er jo noget helt andet. Det er jo gået alligevel. Og det går sådan, at i dag, jeg kan jo i forhold til min alder, jeg er 93.